Hejsa derude bag skærmen. Nu skal vi se, hvad der kommer af nye ting i vores danske forlystelsesparker. Vi går og glæder os til foråret kommer, så vi kan komme ud og besøge en masse danske forlystelsesparker. Vi har kigget på deres hjemmesider og prøver at finde ud af, hvad der kommer af nyheder i år. Håber I også glæder jer til at komme ud i det danske sommerland og prøve nogle af de sjove forlystelser. Husk, du altid er velkommen og ville skrive i vores kommentarfelt, hvad du glæder dig allermest til at prøve. Vi starter med at kigge på Fårup Sommerland, som ligger i Nordjylland. Deres nyheder 2024 er to nye kæmpe vandrutsjebaner. Der kommer en dobbelt vandrutsjebane, der er 18 meter høj og har en længde på 172 meter. Den anden rutsjebane er 21 meter høj og hele 195 meter lang. Dem glæder vi os rigtig meget til at få en tur i til sommer, når det bliver meget varmere i vejret. Fårup Sommerland åbner 26. april. Legoland, som ligger i Midtjylland. De udvider Duplo Land med hende her. Jeg hedder Gurli Gris. Gurli Gris kommer nemlig til Legoland og får sit helt eget land i Legoland. Der er nok mange små børn, der glæder sig til at komme og opleve Gurli og hendes lillebror Gustav. Legoland åbner den 23. marts. I Aarhus har vi Tivoli Frihed. Deres nyhed i 2024 hedder Vindfald. Det er en rutsjebane. Den har en højde på 23 meter. Den er 300 meter lang. Topfarten kommer helt op på 72 km i timen. Man skal være 125 cm høj for at prøve Vindfald sammen med en voksen. Tivoli Friheden åbner den 12. april. I Djurs Sommerland, som ligger i Østjylland, kommer der en kæmpe nyhed. Det er den højeste forlystelse, de nogensinde har bygget. El Grito. Det er et droptårn. Tårnet er 60 meter højt. Topfarten kommer helt op på 100 km i timen. Man skal være 140 cm høj for at prøve El Grito. Djurs Sommerland åbner 27. april. Sommerland Sjælland, som ligger på Vestsjælland. De har ikke nogen nyheder for 2024, så vi må nøjes med at komme en tur på besøg og prøve. Vildkatten og deres rigtig fede vandland. Sommerland Sjælland åbner den 9. maj 2024. Bonbonland, som ligger på Sydsjælland. De har heller ikke rigtig nogle nyheder til os i år. Det er faktisk mange år siden, vi sidst har været på besøg i deres park. Så måske er det i år, vi skal komme en tur derned igen. Bonbonland åbner igen 27. april 2024. Bakken, som ligger nord for København. Ikke nogen nyheder i år. Hvem elsker ikke at komme en tur i Danmarks ældste forlystelspark? Det gør vi. Det er så hyggeligt at se alle de gamle boder og få duften af candyfloss. Bakken åbner igen 22. marts 2024. Vi slutter af med at se på Tivoli, som ligger i hjertet af København. De har heller ikke nogle nyheder i år. Men der kommer sikkert en masse fede koncerter. Hver gang vi er i København, besøger vi Tivoli. Tivoli åbner 22. marts. Tak for at se med. Vi håber, du kunne lide vores indhold og ville støtte vores kanal. Husk at skrive i vores kommentarfelt, hvad du glæder dig allermest til at komme ud og prøve. Vi håber at høre fra dig.